I dag beviser vi produktreglen rigtig hjertelig velkommen til Mat med Kai og Skibsted. Mit navn er Alma. Og mit navn er Morten. Sådan, lad os gøre det. Okay, Alma Skibsted. Det her over det er produktreglen. Ja. Og den siger, at hvis f og g, to funktioner, er differentiable i x0, så er f gange g differentiable i x0. Og når vi differentierer den, så har vi rent faktisk en formel til det, som hedder f mærke af x0 ganget med g, og det er sådan udifferentieret taget i x0, plus f udifferentieret x0 gange g mærke af x0. I det her bevis beviser vi både, at den er differentiabel, og hvordan vi differentierer den. Ja, der er sådan to antagelser, som er skrevet op her. Men de her to antagelser siger egentlig, jamen når vi har den her brøk, det er det vi kalder en differenskvotient, vi lader h gå mod 0, jamen så er den differentiabel, og så får vi f mærke af x0. Antagelser, det er noget, vi går ud fra er rigtigt. Så det vil sige, når vi laver det her bevis, så kan vi kun lave det, når vores antagelser er rigtige. Noget vi egentlig ikke beviser i beviset, det vi bare går ud fra er rigtigt. Hvis nu lærer og sensor spørger, hvorfor er det her og det her vigtigt, hvad svarer man så? Det er fordi, det er en antagelse. Okay, så det er svar. Det er et svar. Når vi kigger på det her, og vi har de her antagelser, så kan vi bruge dem senere. Vi bruger dem faktisk først over i trin 2. Der er noget med trin. Der er nemlig noget med trin. Der er 3 trin, man skal igennem, når man skal bevise, at noget er differentiabelt. Trin 1, det er at finde den her, det er den, man også kalder for delta y. Det står her, delta y. Så trin 2 er så at dividere med h, og trin 3 er at lade h gå mod 0. Så det første, vi gør, det er at finde y-mærke, det der svarer til den her tæller. Det er det, vi gør heroppe. F gange g. F gange g, fordi det er den, vi gerne vil bevise differentialkvotienten af. Det er den, vi gerne vil vise er differentiabel. F gange g, x0 plus h, minus f gange g, x0. Det er altid vores delta y. Det her Yes. kan vi kalde delta y. Lige præcis. For sådan at kunne regne med det, jamen så bliver vi jo nødt til at skrive det her om, så det er noget, vi rent faktisk kan regne med. Og f gange g x0 plus h, det betyder f af x0 plus h gange g af x0 plus h. Og f gange g x0, det betyder f af x0 gange g af x0. Det vil sige, det der står her er det samme som det der står her. Sig mig, hvis det der kan kaldes delta y, ikke? Ja. Og det der er det samme som det her, Ja. kan vi så ikke kalde det for delta y? Jo. Fuldstændig rigtigt, Alma Skibsted. Vi er færdige med trin 1. Det var nemt. Det var nemt. Nu skal vi så over til det her. Ja. Men det bliver også nemt, fordi det er trin 2. Og trin 2 er, at vi tager delta y, den vi har her, og dividerer med h. Derfor er det jo meget belejligt skrevet op med blå her, fordi det der, det er blå. Man skulle næsten tro, der var en, der tænkte, hvad hun har lavet. Det, der står heroppe, det er det her. F af x0 plus h gange g af x0 minus f af x0 gange g af x0, og så divideret med h. Hvorfor dividerer vi med h? Det er fordi, vi gerne vil finde i første omgang differenskvotienten. Kan vi kalde det her for differenskvotienten? Ja, prøver vi at regne lidt videre på. Så nedenunder her, der skriver vi det samme igen, men så laver vi et lille trick. Og jeg ved, at I derude elsker, når matematiklæreren siger, at vi laver et lille trick. Prøver at først lægge f af x0 gange g af x0 plus h til, og bagefter trække det samme fra igen. Vi gør lige plads med den. Man behøver ikke tænke over, hvorfor man gør det, men man skal tænke over, hvorfor må man gøre det. Man må gøre det, fordi det svarer til at lægge 0 til. Det er ikke spørg. Det gør I bare. Hvad nu hvis sensor spørger, hvorfor er det, vi lægger til at trække fra? Så vil jeg stå her og sige, at det får du at se lige om lidt, at det er pisse smart. Jeg kan ikke forestille mig, at sensor vil spørge, hvorfor. Sensor går ofte på at spørge, hvorfor må du? Ja. Og så er svaret. Fordi det svarer til at lægge 0 til. Det der først og fremmest bytte lidt rundt på det. Jeg har lige lavet det her om til en brøkstreg, og så har vi byttet lidt rundt. Så hvis vi kigger på det, der står her, det er det, der er led. Det, der står her, det har vi rykket herover. Det, der står her, det har vi der, og det, der står her, det har vi her. Okay, det er jo slet ikke forvirrende. Det er måske lidt forvirrende, det forstår jeg godt. Men pointen er, at vi har rykket rundt på det, og nemlig til at ligne nogle differenskvotienter. Vi har det her, så må man dele det over i 2 brøker. Man må altid dele en brøk ved et led, sådan at i stedet for 1 brøk, så står der 2 brøker her, der har den samme nævner. Der er en faktor gange på begge led her. Der var et fagbegreb. Ja, der var nemlig et fagbegreb. En faktor, det er noget, der er gange på. Så hvis 2 ting er gange sammen, så er de begge 2 faktorer. G og G er faktorer, de er fælles faktorer. Derfor kan vi tage dem uden for en parentes og gange på begge led. Derfor kan man faktisk pille det ned her. Så man kunne have lavet en linje, hvor man sagde G af x0 plus h gange parentes den her minus den her, parentes slut. Som vi faktisk gør. Som vi faktisk gør, men nu har vi bare taget et trin mere og sagt, at vi rykker det ned foran brøkstregen. Okay. Ja, for det må vi også godt, når det er gang på det hele. Og i matematik gør vi tit ting bare fordi vi gerne må. Det vi gerne må, men også fordi vi gerne vil have den her. Ja.
Formålet er at få den her, fordi den kender vi igen fra vores antagelse. Ja, vi vil gerne faktisk slutte med noget, der lige er det herovre. Yes, vi vil gerne ende med de to, og derfor har vi igen gjort det samme her. Faktor her og her, der går igen. Så ligesom at den også kommer derfra, så kommer den også derfra. Ja, præcis. Nu er vi færdige med trin 2, så nu er vi faktisk nået til trin 3. Trin 3, det er, at nu vil jeg kigge på det her, og så vil jeg lade h gå mod 0. Okay. Det vi kan se, det er, at der er 4 ting, vi skal tage højde for, når h går mod 0 her. I første omgang den der. Ja. Hvad sker der, når h går mod 0 her? For når vi ved, at den er differentiabel, Ja. så ved vi også, at den er kontinuert. Det er noget, vi antager. Vi antager, at den er differentiabel. Fordi den er differentiabel, så er den også kontinuert. Hvis jeg lader den der og h gå mod 0, så kan jeg faktisk sige, at grænseværdien den er g af x0. Det kunne jeg ikke, hvis den ikke var kontinuert. Men det kan jeg, fordi den er kontinuert. Så derfor, når jeg h går mod 0, så går g af x0 plus h mod g af x0. Jeg tror, der sidder mange elever og står lidt af på det, når du siger, det antager vi bare. Fordi alt i matematik skal lige bevises og give mening, og det giver mening, fordi noget andet giver mening. Så hvordan kan vi bare antage noget? Alle beviser antager vi et eller andet. Det bliver vi nødt til at gøre, for ellers kan vi ikke lave beviser. Når vi kigger på sætningen, så siger vi, at vi kan differentiere f gange g, men kun hvis vi kan differentiere f og g. Så sætningen gælder simpelthen ikke, hvis ikke den her antagelse er der. En antagelse, det er jo noget, vi har overalt i vores liv. Uanset hvad vi gør. Mange tidspunkter, vi antager noget i vores liv. Nu er du i Horsens, og du kender ikke Horsens så godt, men du er en, der tit gerne vil træne. Ja. Så det kunne være, at du spurgte mig, er der et træningscenter i nærheden? Så kunne jeg sige, jamen det er der faktisk i Dagnes. Ved dit hoved vil du så antage, jamen så er der også et omklædningsrum. Det er rigtigt. Og man kan- De to ting hænger sammen. Ja, de to ting hænger sammen. Vi antager noget. Vi har besluttet, at det her det er rigtigt. Og det er jo fordi, vi har besluttet i et fitnesscenter, er der et omklædningsrum. Det er en beslutning, vi har truffet. Det giver sygt god mening. Og antagelser er noget, vi bare skal acceptere, det er sådan. Ja. Så er det næste her, hvad sker der, når h går mod 0? Vi har antaget, at når vi har den der brøk, den der differencequotient, vi lader h gå mod 0, så bliver den til f mærke x0. Ja. Det har vi antaget. Omklædningsrummet er der. Så den der bliver til f mærke x af 0. Brøken her. Ja, den bliver til. Den bliver til f mærke af x. Så er der et plus. Der er også et plus her. Heldigvis. f af x0. Jamen, f af x0, der er ikke noget h. Så uanset hvad jeg ændrer h med, så bliver det til f af x0. Det er rigtigt. Ja. Og så er der brøken her igen. En ny differentialquotient, som vi også har antaget, går mod en differential quotient. Og derfor så kan vi også bare lave den om til g mærke af x. Yes, lige præcis. Jeg bare lige. Ja. Hvorfor står der x0, og hvorfor står der ikke bare x? Fordi x0 betyder et bestemt punkt. Vi ved ikke, hvad punktet er, men det betyder et bestemt punkt, hvor x kan være alle. Så når vi beviser de her ting med differentialquotienter, så gør vi det i x0, og så generaliserer vi det og siger, jamen, så kan det jo gælde for alle de x0'er, det nu gælder for. Lad os nu sige, at f og g var differentiable i alle x0'er, jamen så vil den her regel også gælde i alle x0'er. Nu har vi fundet ud af, når h går mod 0 for vores differentialquotient her, så går den mod det der, og det er faktisk beviset. Så lader man lige at sætte en firkant, fordi nu er vores bevis færdigt. Vi har nu bevist, at f gange g er differentiabel, og differentialquotienten er det her, fordi det er præcis, hvad vi er til at stå derovre. Hvorfor laver du en firkant? Fordi det betyder, at beviset er slut. Hvis du laver firkant på tavlen, så vil der sidde 2 sensorer og vide, jeg mener, mit bevis er færdigt nu. Tusind tak, fordi I så med. Vi ses i næste video.